Hej. I dag der er jeg taget op til Fjordmarken. Det ligger lidt nord for Odense, sådan en anelse uden for Otterup. Jeg er kommet lidt tidligt. Jeg håber på lidt en god solnedgang, en god gylden time her om en times tid, sådan omkring klokken 5, og så en halv time, 40 minutter har jeg til at skyde. Så til at starte med, nu skal jeg lige have gjort mit udstyr klar. Jeg har min taske her, og mit kamerastativ og lidt vand, og så skal jeg ellers lige ud og lige sondere terrænet og finde ud af, om der er nogle billeder, om der er nogle steder, jeg skal sådan fokusere på. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at skyde så meget før sådan lidt i 5:30 måske, hvor at solen sådan rigtig begynder at blive orange. Inden jeg tog herop, så har jeg kigget lidt. Jeg har sådan en app, der hedder Photopills, og jeg er faktisk, det er ikke en sponsorering af Photopills, eller jeg er ikke sponsoreret af dem eller noget, men det er en app, jeg bruger ofte, inden jeg tager afsted, fordi især hvis jeg skal ramme enten en solopgang eller en solnedgang, som i dag, så er det en god idé at gøre lidt hjemmearbejde. Der kan man gå ind og dels se, hvornår har du den gyldne time, men du kan simpelthen også gå ind på et satellitkort og sætte en lille prik, og så viser den der faktisk solens retning på det tidspunkt, du har tænkt dig at være der. Så du kan sådan nogenlunde få en idé om, hvor skal jeg placere mig henne, hvor skal jeg stille mit stativ, og hvor kan det være en god idé at være på hvilket tidspunkt. Alt er jo selvfølgelig relativt, men det er i hvert fald en god app, og hvis du fotograferer, så kan den være god at have med i sin telefon. Så ja, nu vil jeg lige tage tasken på, og så vil jeg bevæge mig ud i området her. Det er et lidt specielt område. Der er forskellige ting. Der er både sådan lidt skov, og der er vand, det hedder Fjordmarken. Så der er jo noget fjord, noget inddæmmet fjordområde, som kan være ret sumpet og ret fedt. Nu er det forår, så der er begyndt at komme ting op af jorden, og planterne er begyndt at spire lidt. Og det er sådan noget, det jeg skal ud og kigge på nu. Nu tager jeg som sagt lige rygsækken på, og så vandrer jeg lidt derudad. Og så må vi se, hvad jeg finder. Og finder jeg noget, så er det fedt. Finder jeg ikke noget, jamen, så har jeg i hvert fald fået noget natur. Og sådan er det jo også nogle gange, når man er afsted på de her ture, at så nogle gange får man en masse fede billeder med hjem, og nogle gange får man måske slet ikke nogen. Det er sådan lidt udfordringen. Men ja, nu går jeg afsted, og så må vi se, hvad det bliver til. Da jeg gik herned af, der fik jeg jo lige pludselig øje på det træ, der hænger lidt ud over vandkanten der. Det er ret fedt. Det gav en fed spejling deroppe fra. Og da jeg så kom lidt længere herned af, så fik jeg øje på de vintergækker, der er der. Så måske kunne det også være et godt billede, både at skyde den hernede fra, og skyde den vej, men også at skyde lidt deroppe fra, og skyde den vej hernede af. Der er stadigvæk lidt tid til den gyldne time, så jeg kan lige prøve et prøveskud, bare sådan håndholdt, og så se, om det fungerer. Så jeg finder lige kameraet frem, og så må vi se. Jeg starter lige her som udgangspunkt ISO 64 og en blende på 4. Og så er jeg nede lige nu på en lukkehastighed af 1,25. Det er også rigeligt. Det blæser en lille smule i dag, men ikke så meget, at jeg behøver en kortere lukkehastighed end det, sådan lige nu, tror jeg. Men nu er det her også bare en test, for at se, skal jeg vende tilbage, når solen går ned. Så prøver jeg lige at skyde den anden vej.
Men herhen af, der slår vandet sådan, kanalen lige et sving. Og det giver jo sådan en god effekt i billeder. Så jeg tænker, at jeg skal prøve at lave et eller andet her. Der er en god refleksion fra det træ, der er lige der ned i vandet. Og lyset er ved at være godt orange nu. Rigtig flot faktisk. Så selvom vi ikke helt er ved den officielle gyldne time endnu, så er vi ved at være tæt på. Og det gør, at jeg faktisk godt kan begynde at skyde nogle af de ting, som jeg tænker skal være nogle ret fede motiver. Og mens jeg går hernede af, så går jeg sådan også og tænker, jamen, den her sti, jeg går på langs med kanalen, kan den give noget? Altså hvor jeg for eksempel har et skud, hvor det er langs med stien i den ene side af billedet, og kanalen i den anden. Det kan godt være, at det bliver sådan meget lige derude af. Jeg bryder mig ikke om alt for lige vinkler, når det er sådan af landskabsbilleder, men nogle gange så er naturen eller landskabet jo bare som det er. Ikke? Men jeg tænker, at når der kommer nogle skygger, så kunne det måske også være ret fedt. Så ja, jeg prøver lige at sætte op med lidt udstyr her, sådan så at vi får en refleksion af træet der, og så måske får lidt et blik af det sving, som er lidt længere nede der. Sådan set. Så prøver lige håndholdt først. Og jeg tror faktisk, at jeg lige gør det, at jeg sætter en variabel på, eller hvad hedder det? Et cirkulært polfilter, som kan hjælpe mig lige lidt nu her. Så smider jeg lige modlysblænden, bare lige et øjeblik. Skal vi se, jeg slår lige bracketing fra. Hvis vi hører et plask, så er det bare mig, der falder i vandet. Når jeg gør det her, så er det sådan set bare lige for at shoes mig. Jeg har stadig timer på. Det er egentlig bare lige for at shoes mig ind på, om der er et motiv her. Det tror jeg, der er. Men det kan være svært at vide. Og jeg lige skal smide den lidt op i ISO. Tag den lige op på 100. Vi var på 64 før. Jeg kan bedst lide at skyde ved 64. 64, der får du på det her kamera de skarpeste billeder. Forstået på den måde, at der er færrest gryn og den slags. Det kan man jo altid lægge på senere, hvis man vil. Ja. Jeg vil op på ISO 200. Bare lige for sjov skyld. Ja, det er nok der, vi skal lande. Og mens I hænger på, så prøver jeg altså lige at gå lidt dernede af. Man hænger bare på. Det tænker jeg også, I gør. I har ingen steder at gå hen. Nå, men jeg kom lidt dernede af. Og så lige det, at jeg kommer rundt om svinget dernede, så svømmer der en rigtig flot svane ude midt i vandet, og den giver faktisk med det hvide en rigtig fin kontrast til alt det her sådan lidt gyldne og brune og grønne, som vi ser nu her. Så ja, jeg ved ikke, om det blev et godt billede. Det var sådan lidt, der er en svane. Den skal jeg skynde mig at have et billede af.
skyder vi bredt. Altså landskabsbredt. Og ikke portrætmode. Så låser vi og lukker her. Og vi tænder. Sætter på bracketing. 3 frames med mellemrum på 0,7 i eksponerings. Det kan godt være, vi skal sætte den. Nej, 0,7 plejer egentlig at fungere ret godt for mig, synes jeg. Så nu skal vi lige se. Godt få den op i en fornuftig højde, som er over mit hoved. Og så må vi se, hvor meget stabilitet vi mister på det. Godt. Nu er jeg nødt til lige at bruge nogle hjælpemidler her fra kameraet. Jeg har heldigvis et digitalt kamera. Jeg bruger lige min kameraets indvendige vatterpas, hvis man kan kalde det det. Den kan sådan fortælle mig om horisontlinjen er fin, så det kan nogle gange være lidt svært at se, når man står lidt skævt, som jeg gør lige nu. Og smider vi lige over på histogrammet her igen. Og så skal vi have lidt, se om vi kan få det her cirkulære polfilter til at give lidt mere liv i refleksionen ned i vandet. Eller hvad det kan. Eller om jeg bare skal pille det af. Vi prøver lige her. Så flyver der lige nogle gæs hen over os. Det er bare hyggeligt. Og det er jo lige det første testskud her. Jeg vil lige have dem til sådan lige at flyve lidt henover og flyve væk. Sådan. Og så kommer der selvfølgelig lige en stime mere. Pyt. Det går nok endda. Lige se. Så det vil sige, at jeg skal lige have et skud eller 2 mere her. Fordi det var lidt som om, at det, der skulle være underbelyst, i virkeligheden endte med at være normalt belyst, vil jeg sige. Så vi sætter den lige op på 1/320. Og tager vi lige 3 skud her. Lige nu har jeg fokuspunkt på refleksionen ned i vandet. Og så tror jeg bagefter, at jeg laver en, hvor jeg har fokuspunkt på selve træet derovre. Og så vil jeg se, om jeg kan kombinere dem på en måde. Sådan der. Og så går vi lige 1/400 også, og så gør vi lige det samme igen. Samme 2 skud. Fokus på træet derovre bagved har jeg lige nu. Og så et med fokus på refleksionen hernede i vandet. Og på en blænde på 4,5, så burde jeg godt kunne få begge dele sådan nogenlunde skarpe. Yes. Det bliver lidt sådan en underlig linje i billedet. Billeder handler altid om linjer og sådan noget. Eller handler også om linjer. Og linjen her
Den ser lidt underlig ud, altså det bliver sådan lidt en underlig vinkel. Det kan godt være, at jeg kan få det til at virke alligevel. Ja, nu må vi se. Det viser sig, når vi kommer hjem. Og jeg overvejer lidt. Jeg ved ikke helt, om jeg kan få stativet nok ud over kanten, til at jeg sådan kan skyde lidt mere på langs dernede af. Det kan godt være, at jeg lige skulle give det et skud. Om ikke andet, så kan jeg jo sætte en stativfod ned i vandet, og så have nogen op på land. Det prøver jeg lige. Lidt til siden med tasken her, så den ikke er i vejen. Og det er altid sådan lidt risky. En risky operation, når man nærmer sig vand med sit udstyr. Men lad os se, hvor langt vi kan komme ud til kanten her. Det virker faktisk. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det virker faktisk rimelig okay. Så nu prøver vi lige at tænde her en gang. Det virker meget stabilt. Så drejer vi lige for hele Mulechausen her. Så skal jeg lige have rettet op. Så bliver sådan nogenlunde i vatter igen. Oppe der. Og så drejer vi lige kameraet lidt. Så nu får vi en meget bedre vinkel på det her fine træ og den her rigtig fede refleksion. Tænker jeg, det skal sgu nok. Det skal nok holde. Ja. Op igen. Og så tror jeg lige, at vi bevæger os ned. Jeg har snakket om det sving et stykke tid nu, men nu gør vi det. Nu bevæger vi os lige dernede af. Og ser, hvad der gemmer sig dernede på den side af vandet. Så på med rygsækken, så tager jeg i hånden og kameraet i hånden, og så går vi derned. Ja, man kan se, så er jeg lige sat op her. Og imens at jeg gjorde det, så kom der lige en sky for solen. Det ser nu også meget flot ud, men jeg havde faktisk lige fundet et rigtig fedt lille træ her, hvor solen lige gav nogle lysstråler nede på, hvor der er lidt vand bagved. Sådan lidt sumpagtigt vand. Så nu tror jeg faktisk, at jeg lige prøver at vente her et par minutter og se, om solen kommer tilbage. Imens kan man jo lige tage en tår vand. Men det er sådan lidt gamet jo, når man leder efter en god solnedgang. Den sol der, den er på vej ned bag ved nogle skyer, og det ligner ikke, at vi får så meget mere ud af det. Og ifølge den app, som jeg bruger til at se, hvornår har du den gyldne time osv., så er vi ved at være hen mod slutningen. Og I kan nok også se det selv, at der er ikke så meget orange lys tilbage. Jeg bliver dog lige hængende et par minutter mere, bare lige for en sikkerheds skyld. Det vil være ærgerligt, hvis, når jeg lige har pakket alt udstyret sammen og på vej tilbage mod bilen, jamen, så kommer alt det lækre lys. Ikke? Det vil være typisk, men nu hænger jeg lige på et øjeblik, så må I lige være lidt tålmodige med mig. Jeg har også repositioneret. Jeg har flyttet mit kamera. Det var et svært ord.
Jeg har flyttet det, fordi at, der var nogle grene på venstre side af billedet, som irriterede mig, og som jeg så vi skulle bruge krudt på at fjerne i Photoshop efterfølgende. Og jo mindre jeg skal fjerne i Photoshop, jo bedre. Altså, selvom at man godt kan, så er det bare bedre, hvis man ikke skal fjerne noget, synes jeg. Og holde det så naturligt som muligt. Ja, nu er solen kommet ned under skyerne, men det giver ikke ret meget lys, så nu tager jeg lige et par skud her, hvor det lys, der er, jamen det har den rigtig flotte farve på det lille træ over ved søen. Men vi får ikke flere lysstråler ud af det, fordi nu er solen helt fri. Så jeg laver bare lige lidt her, som jeg kan kombinere, når jeg kommer hjem, og så se, om det er noget, jeg skal arbejde videre med en anden gang. Men det tror jeg. Det var meget fedt. Ja. That's all, folks. Jamen sådan lige for at slutte af for i dag. Det har egentlig været en fed fototur. Fra klokken 3:30, tror jeg var her, og så ind til 17:30, så to timer. Sådan ungefær. Og jeg har fået nogle billeder ud af det, men jeg er jo nødt til at vente til jeg kommer hjem og kigger i computeren og får billederne lagt ind i computeren og sådan får vurderet i stor størrelse, om det er okay eller om det ikke er okay. Og dem skal jeg sådan prøve at se, om jeg kan få lagt ind i videoen her på en fornuftig måde, sådan, så vi sådan løbende, når jeg tager billederne og har fortalt om, at nu har jeg taget det her billede, jamen så prøver jeg at se, om jeg kan lægge det færdigredigerede billede ind sammen med, så I kan følge med derhjemme. Og det bliver det for den her video i dag, tror jeg. Jeg tror ikke, at jeg laver nogle tutorials ud af det her. Det vil tiden vise, det kan jo godt være. Men nu vil jeg i hvert fald pakke mit happengud sammen, og så sige tak for i dag, og tak fordi I kiggede med. Som altid husk, at I kan jo like, det er rigtig fedt. Og hvis I trykker ned på subscribe, jamen, så får I jo en notifikation eller et eller andet, når det er, at jeg laver en ny video. Og det kan jo være, at I er interesseret i det også. Men i hvert fald, tak for i dag, og vi ses en anden gang.